Hvad hedder det? Mange tak, fordi I valgte at komme tilbage efter pausen. I løbet af de næste 30 minutter, der skal jeg prøve at tage igennem menneskets udviklingshistorie. Hvis vi kan nå det, så hele vejen fra, at menneskelinjen spalter fra abelinjen, og så frem til, at de sidste områder på jorden, nemlig Arktis, bliver befolket af mennesker. Det er sådan, at vi ved i dag, at vores nærmeste nulevende slægtning her på jorden, det er chimpansen. Og det ved vi på grund af DNA-studier. Før var man i tvivl om det var chimpansen eller gorillaen, men i dag ved vi, det er chimpansen. Og den linje, der fører op til chimpansen, og den, der fører hen til mennesket, det moderne menneske, altså os, de spaltede fra hinanden for mellem 5 og 8 millioner år siden. Så det er ikke særlig lang tid siden i forhold til alt det, I lige har hørt. Og derfor er det også forkert, når nogle folk går rundt og siger, jamen vi udviklede os, mennesket udviklede sig fra chimpansen. Det er jo forkert. Altså for 5-8 millioner år siden havde vi det, man kalder den sidste fælles stamform. Der har både vi og chimpansen jo altså så haft 5-8 millioner år til at udvikle os til det, vi kender i dag. Så altså en chimpanse for 5-8 millioner år siden så meget anderledes ud, om du vil, end den gør i dag. Det, I skal forestille jer, det er, at over de her så 5-8 millioner år på menneskelinjen, der spalter mange forskellige menneskearter ud. Og faktisk rigtig mange af de her forskellige menneskearter, de samme eksisterer i tid og rum. Så i virkeligheden er det en helt unik situation, som vi har på jorden i dag, nemlig at vi er den eneste menneskeart, der er på jorden. Før i tiden, der har det været sådan, at når man så har løbet rundt der med sin familie, så en gang imellem, så har man stødt på nogle andre, som så lidt mere robuste ud, eller du ikke har taget og spist æbler og kløde sig, eller et eller andet, mens man selv lidt efter noget andet type føde. Og nogle af de her forskellige menneskearter, det tror jeg er meget sikkert, de har så også haft sex med hinanden, og også fået afkom med hinanden. Nogle gange har de mødt nogen, som har så været isoleret fra hinanden så lang tid, at de ikke længere kunne få fertilt afkom med hinanden. Men det, som vi kan man sige, kender os selv fra mennesker, altså nemlig vores oprette gang, altså sådan som vi ser ud fra, så at sige, fra halsen og ned efter, det er i virkeligheden noget, som bliver etableret relativt hurtigt. Altså i løbet af inden for de sidste 3 millioner år, så ser vi sådan her ud. Men vores hjerne, kan man sige, vores hjerneudvikling, der vi får den her store hjerne, som har gjort os så succesfulde, det er noget, der kommer langt senere. Så med andre ord, altså det man skal forestille sig, det er altså, at der er løbet nogen rundt, som sådan set har lignet rimelig meget os, bare med sådan en ært som hjerne, ikke? Og som ikke kunne finde ud af så meget. Og det er i virkeligheden noget, som kan man sige, som en opdagelse, som man vendte fuldstændig rundt på vores forestilling, fordi den gængse opfattelse i mange, mange år var i virkeligheden, det man skulle lede efter, det var sådan et abelignende væsen, du ikke godt, med et kæmpe hoved, ikke? Der var vildt intelligent, men ellers lignede en abe. Men altså, det er faktisk fuldstændig omvendt. Men det vi ved, det er, at for omkring en million år siden, der har hjernestørrelsen, den har fordoblet sig i forhold til de tidligere mennesketyper. Og så igen for omkring 200.000 år siden, det vender jeg tilbage til, fordi det er der, hvor vores art opstår, så den fordoblet sig igen. Og det er jo det, der har gjort os så succesfulde. Men hvad er det, der gør, at vi pludselig får sådan en acceleration i vores hjernestørrelse? Der er forskellige teorier på banen. Nogle siger, at det er klimaforandringer, der driver det, og nogle siger, at det er genduplikationer osv. Men faktum er i virkeligheden, vi aner det ikke. Det vi ved er, at der i tre menneskelinjer på samme tid sker denne her forøgelse af hjernen. Nemlig os selv, altså det moderne, anatomisk moderne menneske, det vi kalder neandertaleren, som I sikkert alle sammen har i hvert fald stødt bekendtskab med, og så den, vi kalder homo erectus. Det sker alle sammen samtidig, om du vil, i de her tre linjer, men det moderne menneske også er helt klart der, hvor succesen er størst. Altså det, der kommer ud af det med hensyn til at kunne bruge redskaber og påvirke sit miljø, det er vi altså bedre til, om du vil. Vi er mere avanceret end de to andre grupper. Et andet spørgsmål, som man har diskuteret i mange år, er, hvor opstår egentlig denne her menneskelinje? Hvor på jorden opstår den? Og i begyndelsen af 1900-tallet, og faktisk helt op, jeg vil sige, op til 1950'erne, der var der mange, der argumenterede for, at jamen, det må selvfølgelig være Europa. Altså, fordi Europa, det var jo verdens centrum, ikke? Så der måtte mennesket, nu er det kun i Kina, man argumenterer for, at det er der, det er. Ellers har vi andre, vi har accepteret i dag, at det skete i Afrika.
Så det er der, menneskelinjen opstår, og det er der, at alle de her forskellige mennesketyper spreder sig ud fra. Hvornår forlader menneskelinjen, de her forhistoriske mennesker, hvornår forlader de så Afrika? Og der bare for 10 år siden, der var man af den overbevisning, det skete kun for 1 million år siden. Det var der, at de første mennesker via Homo erectus forlod Afrika. For nogle ganske få år siden, ved et fund i Georgien, blev man så klar over, at det skete helt sikkert lang tid før, nemlig i hvert fald 2 millioner år siden, at nogle Homo erectus-lignende væsener spredte sig ud til resten af verden. Og så her for nogle ganske få år siden, der fandt man noget, som nogle af jer nok har hørt om, det der hedder hobitten, eller bliver kaldt hobitten, og som er et af de her, altså jeg vil sige, det er nok det væsentligste paleontologiske fund, som er blevet gjort i nok, altså i hvert fald de sidste 50 år. Og det er sådan et fund, du ikke godt, hvor man bare må sige, så finder man ud af, at vi aner ingen skid om, hvad der foregår. Altså. Det er, at man ude på nogle øer i Sydøstasien, i Indonesien, så graver man, og så finder man et menneske, som ikke er højere end sådan her, og som har sådan nogle lange fødder. Og der er navnet, ikke? Og hvad hedder det? Og som har altså primitive træk, som går tilbage, sandsynligvis langt længere tilbage end Homo erectus. Og det betyder altså, at der er faktisk en mulighed for, at meget tidligere var der faktisk grupper af menneskelignende typer, som spredte sig ud fra Afrika. Altså der er nogen, der er en stor videnskabelig diskussion i gang i øjeblikket. Der er nogen, der siger, jamen denne her hobbit, det er bare nogle moderne mennesker, altså nogle ligesom os, som du ikke godt kom ud på en ø, og så blev dværgeagtige og fik store fødder af at være derude. Hvad hedder det? Og der løb de for øvrigt rundt. Der er også nogle små elefanter, som de så løb rundt og jagede. Altså, det har været, og så er der sådan nogle, for det ikke skal være løgn, så er der sådan nogle kæmpe, hvad hedder det, øjler, altså du ved godt, som er større end hobitten selv, og som selv den i dag er kendt for en gang imellem at tage en svensker. Dem har de så skulle, du ved godt, holde tilbage. Så det har været et farverigt område. Men hvad hedder det? Altså, jeg var faktisk tidligere i år, var jeg over og se den her hobitten med egne øjne, eller resterne efter den, fordi jeg prøvede at få en prøve til DNA-studier, og jeg vil sige, altså du behøver altså ikke være Einstein for at se det der, det er sgu ikke et moderne menneske, altså det er simpelthen, altså jeg har aldrig set et væsen se sådan der ud, altså så, anyways, så med andre ord, altså vi har nogle tidlige menneskeformer, som altså spreder sig ud fra Afrika til resten af kloden. Hvad så med os? Hvad med det anatomisk moderne menneske, os? Hvordan opstår vi, og hvor opstår vi? Og der er i mange år inden for videnskaben, faktisk selv i stadigvæk en lille grad i dag, har der været 2 hypoteser, som har slået indad mod hinanden. Den ene siger, at det moderne menneske opstod flere gange uafhængigt af hinanden rundt omkring i verden. Så det opstod altså en gang, i hvert fald en gang i Afrika, en gang i Australien, en gang i Asien og en gang i Europa. Så i Asien og i Australien, der var det noget Homo erectus-lignende væsener, som udviklede sig ind til det, vi i dag kalder asiater og australske aboriginer, mens i Europa var det neandertalmennesket, som udviklede sig ind til, kan man sige, os europæerne. Man kan sige, konsekvensen, hvis den teori er rigtig, så konsekvensen af den er, at vi mennesker i dag her på jorden, nulevende mennesker, er meget forskellige. Fordi så har der været utrolig lang tid, altså hvor vi ikke har haft noget med hinanden væsentligt at gøre, hvor de har haft tid til at udvikle sig ind til de her forskellige menneskepopulationer. Den anden teori siger, nej, vi kommer alle sammen fra Afrika, hvor det moderne menneske opstår, og der er også fossil evidens for det. Der er et fossil, som man må sige, er et moderne menneske, som er 200-250.000 år gammelt, det er det ældste. Og derfra spredte vi sig til resten af jorden, og i virkeligheden fortrænger, om du vil, de fleste eller alle andre tidlige menneskeformer. Det har så vist sig senere hen, at vi har haft en lille smule sex med dem, ikke? Det kunne vi så ikke lade være med, men og det er derfor, vi alle sammen har lidt en andertal DNA i os. De to teorier var, man kan sige, konsekvensen af, hvem af dem, der var rigtig, har ikke kun betydning, kan man sige, filosofisk betydning for, hvordan vi betragter hinanden. Altså når du ser en kineser og siger, hold da op, mand, kæft, han er godt nok anderledes end mig. Eller man siger, gud, det var da egentlig fantastisk, han ser lidt anderledes ud, men der er jo næsten ingen forskel, det ved vi. Altså, og også medicinsk selvfølgelig vil det have en betydning, fordi
hvis det her med, at de opstod flere gange uafhængig af hinanden, så kan man sige, at den medicinske behandling, som man vil give en europæer, skulle nødvendigvis slet ikke være den samme, som man vil give en australsk aboriginer osv. Og der kom så fra DNA-siden et studie, som jeg vil betragte stadigvæk som det vigtigste studie, DNA-mæssigt i hvert fald, i menneskets udviklingshistorie. Og det var en fyr, der hedder Alan Wilson fra Berkeley, som gik ud og ved hjælp af det, der hedder mitokondria-DNA, tilbage i 80'erne, segmenterede det der nedarves fra moderen, kunne vise, at alle nulevende mennesker, stammer, kan trækkes tilbage til Afrika, til en fælles stammor, for omkring 200.000 år siden, som fik navnet mitokondria, den mitokondrielle Eva. Og der vil jeg sige, det var så fundamentalt, fordi at han viste, eller hans gruppe viste, vi er alle sammen fra Afrika, og overordnet set lige meget de andre frinæsser, som kommer sidenhen, så er vi meget ens som mennesker. Godt. Så vi har altså mennesket, det moderne menneske opstår i Afrika. Hvordan kommer vi så ud af Afrika som moderne mennesker? Og der har i mange år den, kan man sige, gængse opfattelse været, det skete én gang. Kun én gang. Der var en lille gruppe mennesker, som på et eller andet tidspunkt kom ud af det afrikanske kontinent ind i Mellemøsten. Og der spredte de sig ud til resten af jordkloden, således at alle os uden for Afrika, vi alle sammen stammer fra en lille håndfuld af mennesker, som forlod Afrika for bare en 40, 50, måske maks 60.000 år siden. Det var et gængse opfattelse, og det du ser i de fleste skolebøger. Så var der nogle arkeologer, som sjældent har ret, vil jeg sige, men denne her gang har de faktisk noget at sige. De sagde, at nej, vi kan se, at der må i minimum have været to udvandringer fra Afrika. Vi ser evidens, både hvis du kigger på skaller, altså kranier, men også på redskaber, så må der være kommet nogen ud af Afrika meget tidligere, end dem, der giver ophav til nutidige asiater og europæer. Og de sagde, jamen der, vi mener, at de har fulgt Sydøstasiens kyst, vandret henover og gået ned i Australien, og så at sige blevet til de australske aboriginere. Og så sidenhen, så har asiaterne og europæernes forfædre kommet ud af Afrika, asiaterne er gået østover, de har mødt efterkommerne fra denne her første bølge af mennesker. De har for størstedelens vedkommende slået dem ihjel, i hvert fald replaced dem, haft en lille smule sex, det kan de ikke lade være med nogen af dem. Og det er dem, som man i dag, hvis vi slår op på internettet, kalder negritos, som er folk i Sydøstasien, som sådan har meget krøllet hår og meget mørk hud osv. Og jeg vil sige, at den teori der fra arkeologerne i starten fik den en vis opmærksomhed og spændende, og det var godt, og så blev den simpelthen grint ihjel. Altså, det er fuldstændig, folk sagde, om der er overhovedet ikke noget molekylær evidens for det her. Men dengang skal man tænke på, at der sad man kun og kiggede på mitokondriegenomer, som er en meget begrænset del af genomet. Og det var der, hvor at min forskningsgruppe kom ind, fordi vi besluttede os for, jamen vi ville teste de her teorier ved at segmentere hele arvemassen fra en australsk aboriginer. Fordi det er kernen til at besvare, hvilke af de to hypoteser, der er den rigtige. Og det vi kunne se, da vi så havde gjort det her, det var faktisk, at om måske ikke arkeologerne er 100% korrekte, så er de i hvert fald klart mere tæt på virkeligheden, end hvad de her andre genetikere har været. Fordi der er ingen tvivl om, at de australske aboriginer, om du vil, spalter ud fra den afrikanske stok, hvor vi alle sammen kommer fra, meget før europæer og asiater. Vi taler måske 20, 30, potentielt 40.000 år før. Det er meget før. Og der må vi sige, det sker for måske 70-80.000 år siden, og så kommer de altså ind i Australien for i hvert fald 40-50.000 år siden. Og vi kan også se, som der i virkeligheden blev forudsagt af arkeologerne, nemlig at grunden til, at de genetisk set ligner lidt mere asiater, end de ligner europæere, det er et secondary event, nemlig at asiaternes forfædre møder nogle af de her aboriginernes forfædre i Asien, og har sex med dem. Og derfor har nogle gener til fælles med aboriginerne, som du ikke finder hos europæerne.
Når vi så, nu har vi ligesom fået mennesket ud af Afrika, og det moderne menneske ud af Afrika, og man må sige, at de australske aboriginer, altså efterkommerne af de første eventyr her på jorden, moderne menneskelige eventyr. Mens at vores forfædre, vi sidder et eller andet sted i Mellemøsten eller i Afrika, og synes verden er meget stor og farlig, og det tager sådan 20, 30, 40.000 år at tage os sammen til at bevæge os ud. Men det gør vi så. Og der er et af de store spørgsmål, der er så, hvornår spalter asiaterne og europæerne sig så fra hinanden? Altså, hvornår er det egentlig, vi får den her opdeling mellem europæer og asiater? Og det fik vi faktisk svar på her for nogle, ja, hvad er det, en måned siden, eller noget i den retning, hvor vi havde en artikel ude omkring det her. Fordi vi segmenterede arvemassen fra en 37.000 år gammel moderne menneske i Europa. Og det vi kunne se der, det var, som i sig selv var interessant, det her er allerede på det her tidspunkt en klar europæer. Altså det er en på den europæiske linje. Og samtidig var vores konkurrent desværre segmenteret genomet fra en 45.000 år gammel moderne menneske fra Asien, og der kunne man se, det her menneske var stadigvæk ikke, det er en forfader til både asiater og europæer, men det er ikke divergeret ind til hverken europæer og asiater nu. Så med al sandsynlighed i det her tidsrum fra 37.000 år til 45.000 år siden, det er der, vi ser de her to linjer spalte ud fra hinanden. Det, som var meget overraskende, må jeg sige, og det tror jeg, jeg kan sige for de fleste videnskabsfolk, det var, at denne her 37.000 år gamle europæer, han indeholdte alle de genetiske komponenter, som udgør europæer i dag. Altså den gængse opfattelse har været, at Europa, den genetiske mangfoldighed, altså hvis du tager en svensker, og du tager en italiener, og en spanier, og de forskelle, du ser mellem dem, at den genetiske mangfoldighed, det er faktisk noget, der kun opstod for omkring inden for de sidste 8.000 år, grundet forskellige folkevandringer ind i Europa. Og så pludselig så segmenterer du arvemassen for en, der er 37.000 år, en af de allerældste mennesker i Europa, og så er alle komponenterne der allerede. Selv araberkomponenterne, gud hjælpe mig, men de er der. Så det, at man kan sige, at have mellemøstlige, lignende genetiske komponenter i Europa, de var der, og de var der helt fra begyndelsen. Det må man bare sige. Så det var en stor overraskelse, men ellers, hvad vi ved, hvad der sker i Europa, det er, og det må jeg sige, det mener jeg er meget sikkert i dag, det er, at den proces, som nogle af jer måske har hørt om, der hedder neolitiseringen, altså overgangen fra jægersamlere til agerbrugere, som sker for mellem 8.000 og 6.000 år siden, og som arkeologerne har sloges om, hvad er baggrunden for denne her proces, altså det her fænomen med, at i den arkeologiske record, så pludselig så holder folk op med at kaste med spyd og samle bær og rødder, i stedet for begynder de at slå hø og malke køer og den slags. Altså var det en kulturel transition, altså de samme mennesker, som på en eller anden måde endnu en gang i menneskets udvikling blev klogere, om du vil, og begyndte at lave noget andet, eller var det en anden gruppe mennesker, som gik ind i Europa? Og der har været to lejre, og der vil jeg sige, at det genetiske evidens, efter min mening, er helt klart, det er en anden gruppe mennesker, der kommer op igennem Europa. Og de vælter op sydfra med det her agerbrug, og de har sex med de her jægersamlere, men de har især sex i Sydeuropa og i Centraleuropa. Når vi når op til Skandinavien, og især op i Finland, Rusland, så ved de ikke mere. Og det betyder faktisk, at hvis man sådan kigger genetisk på det, så må man sige, at dem, der ligner mest, om du vil, de oprindelige jægersamlere i Europa, altså genetisk set, det er faktisk russerne og finnerne. Og vi er også rimelig godt med. Altså jeg vil sige, vi har heller ikke så meget at mixe. Vi kan godt være stolte, men når det kommer ned til Frankrig og sådan noget, så er det slut. Godt. Med hensyn til asiaterne, hvor bliver asiaterne af? Der ved vi faktisk utrolig lidt på nuværende tidspunkt. Vi ved, at de meget kort tid efter den her udspaltning fra europæerne, som jeg beskrev, finder vi dem i Kina. Det ved vi. Meget kort tid efter. Men hvor de ellers er, det ved vi ikke. Hvorfor er det her interessant? Jo, det er det, fordi hvor er europæerne egentlig henne? Jo, de er i Europa, det har vi fået etableret. Men de skulle langt ud over Europa.
Vi finder dem helt. Vi segmenterede genomet fra en 24.000 år gammel dreng nede ved Baikalsøen på grænsen mellem Sibirien og Mongoliet, som i dag er, kan man sige, er beboet af det, vi vil kalde asiater, altså før russerne kom. Ikke? Og når vi kigger på deres, den her drengs DNA, så er det en europæer. Så man kan sige, den genetisk set har europæernes udbredelsesområde, når vi går tilbage de der 20.000 år, har været meget, meget, meget større, end det er i dag. Så en stor del af det, der i dag, kan man sige, er occupied af asiater, det har været europæisk. Så hvor er de her asiater? Altså mit bud vil være, men det er, du ved, uden noget som helst klar evidens, altså det er måske, at de er et eller andet sted hovedsageligt i Sydøstasien på det her tidspunkt. Og så på et eller andet tidspunkt, så må man sige, så sker der altså noget, som gør, at asiaterne virkelig spreder sig hen over den halvkuglen og presser, om du vil, europæerne her, hvor vi er i dag, ind i Europa. Godt. Så er det sidste kontinent, det sidste område, der bliver befolket af mennesker, det er jo Amerika. Og altså Nordamerika og Sydamerika, og det er derfor, jeg har haft en meget stor interesse i at forstå indvandringen til Nordamerika og Sydamerika, fordi hvis du ikke forstår den, hvis du ikke kan forstå det ved hjælp af genetik, så vil jeg sige, så kan du godt ikke gøre noget håb om at forstå resten. Fordi det er en forholdsvis sen begivenhed, og det burde være relativt simpelt, skulle man synes. Men ikke desto mindre er der mange, mange forskellige teorier om, hvordan mennesket kommer ind i Amerika. Der er nogen, der har pladeret i snart en lang række år for, at de første mennesker, der kommer ind i Amerika, er faktisk europæere, der kommer fra Frankrig og Spanien, og som krydser Atlanterhavet langs havisen, som gik meget længere sydpå, og så ligesom du i Eskimoer sådan har jaget sæl og sådan noget langs vejen, og så kommer de ind i Amerika, hvor de udvikler det, der hedder Clovis-kulturen, med sådan nogle kæmpe store spydspidser, og slår alle de store pattedyr ihjel ind i Amerika, og så kommer indianernes forfædre senere ind fra Asien, og fortrænger, altså rydder alle de her europæere af vejen. Der er andre, der har sagt, nej, de første mennesker er nogen, der faktisk er relateret til australier, altså australiske aboriginer og papuans, som kommer ind, igen fylder op, udvikler Clovis, og så kommer indianernes forfædre senere og rydder dem af vejen. Og derfor var det enormt vigtigt, da vi her tidligere i år lykkedes at segmentere arvemassen for første gang fra det eneste skelet, som er fundet sammen med de her Clovis-redskaber. Selvom du finder Clovis-redskaber over hele Nordamerika, er der kun fundet et eneste skelet sammen med dem. Og det fik vi fat i. Ja, nu har jeg ikke tid til at fortælle en historie i sig selv, vil jeg sige. Altså, det lå hos en privat farmer i en bankboks, der havde ligget i 30 år. Altså, i Amerika lige meget om det er en guldklump eller et skelet, du finder, så er det dit, hvis det er på privat jord. Meget bizarrt, men anyways. Og det vi kunne se her var, at det her skelet, det er 100%, det her Clovis er 100% indianer. Og det vil sige, med et, der kappede man simpelthen hovederne af de der andre teorier omkring, hvad det var, der var kommet ind i Amerika. Og så kan man så sige, jo, det er indianer, hvor kommer indianerne så fra? Og der kunne vi jo så se, det var højst besynderligt, det var, at denne her lille dreng fra Baikalsøen, som var europæer, han er europæer, og så er han delvis indianer. Altså, og selvom man kan sige, den gængse opfattelse altid har været, jamen indianerne er en gruppe af asiater, du ved godt, der kommer ind fra Asien ind i Amerika, og så vandrer ned og bliver indianer, så pludselig så står vi med det her skelet, som er europæer og indianer og ikke asiater. Og forklaringen på det her er, med al sandsynlighed, det er altså, at indianerne faktisk, og det skal jeg sige nævne, en tredjedel af deres arvemasse, en tredjedel, det er meget, rigtig meget, kommer fra denne her europæiske population. Så med andre ord, altså det ser ud som om, det er indianerne faktisk er et produkt af møde mellem to grupper mennesker, nemlig europæere, som er på det her tidspunkt langt østover, og så nogle østasiater, som vi så lige tror jeg har fundet i et andet gammelt skelet op fra Janafloden i Sibirien, fandt vi sådan en lille mælketand, fik vi lige segmenteret den der 30.000 år gange, fandme så kom der lige en indianer ud der, men det er møde mellem de her to, og om du ved, altså barnet af det her møde mellem asiaterne og europæerne, det er faktisk indianerne, altså det udkommet af det bliver genetisk set indianerne, og det der vil jeg lige
nu er jeg ikke... det er ikke godt det her. Der er kun 5 minutter tilbage, men jeg synes alligevel, I lige skal have denne her. Altså, det er jo noget af det, der gør det her... Man kan spørge selv, ligesom Nick sagde, hvad vedkommer det mig? Altså, nu kan man sige, jeg er interesseret i det her, så det, på den måde vedkommer det mig. Man kan spørge, hvad vedkommer det jer? Ikke? Men det er jo... man kan sige, selvfølgelig er det sjovt og interessant at høre om menneskets udvikling, og hvordan har vi spredt os på jorden. Men det har jo også et meget, meget adventligt, virkelig og vigtigt perspektiv, fordi hvis du forestiller dig, som man har gjort indtil nu, at man har betragtet, lad os bare sige, en indianer som en asiater, ikke? Så hver gang du propper en pille ind i munden på dem, så har det været en kohorte, der har været testet blandt hankineser i Kina, ikke? Og så siger man, om det er samme dose, ikke? Fordi det er de alle sammen, det er asiater og det der, ikke? Og så finder man ud af, nej, fandme nej, altså, det her er sgu nogle meget forskellige mennesker, genetisk set, altså en tredjedel af deres genom er noget helt andet. Det er meget, det er rigtig meget, du ville ikke have fundet ud af det her, uden at vi havde sekventeret ham der Maltar-drengen, ikke? Og det viser jo, kan man sige, at det er vigtigt at forstå ens historier, hvor man kommer fra. Hvis du skal prøve for eksempel at forstå, hvorfor er der nogle grupper mennesker rundt omkring i verden, der har en meget højere frekvens af nogle typer sygdom end andre, og er den sygdom, som så er højfrekvent i 2 forskellige populationer, er den underliggende grund egentlig den samme? Altså, har de den samme historie eller ej? Og bare også for at give et andet eksempel, så med de her australske aboriginer, som vi så finder ud af, nej, det er ikke en gruppe asiater, der spalter ud. Det er en meget tidlig udspaltning fra Afrika. Hvorfor er det vigtigt? Jo, det er vigtigt, fordi at for eksempel så har de noget af verdens højeste niveauer af sukkersyge, altså gammelmandssukkersyge, som I sikkert har hørt, er en verdensepidemi i dag, ikke? Og man går rundt og segmenterer europæere og kinesere rundt omkring i verden og prøver at finde ud af, er der en genetisk signatur, som kan forklare årsagen til den her gammelmandssukkersyge, ikke? Og der finder man ingen skid, altså man finder stort set ingenting. Det er en meget små forklaringsværdier, ikke? Og det er jo fordi, at de ikke kontaktede en evolutionsbiolog, ikke? Fordi at hvis du havde kontaktet en evolutionsbiolog, så havde evolutionsbiologen sagt, jamen det du er ude efter, det er en population for det første et, som har haft sådan en founder-effekt, altså hvor der har været relativt få mennesker, ligesom i Australien for eksempel, og så har de spredt sig ud, ikke? Det andet, du er interesseret i, det er, at du vil have en population, som er baseret til de andre, fordi så har du alle de varianter. Det vil sige med andre ord, hvis du kan næle, hvad der er, der giver aboriginerne sukkersyge, så næler du med alt sandsynlighed også, hvad der er, der giver alle andre sukkersyge uden for Afrika. Ikke? Altså, så man kan sige, i stedet for at løbe efter markedet, om du vil, altså dem, der har pengene, det har aboriginerne ikke, så er det i virkeligheden nok der, at man skal hen og have den. Og det viser sig jo også, nogle af mine kollegaer lavede så et studie på grønlændere, med sukkersyge. Det er jo en population, som har været igennem sådan en founder-effekt. Og bang, mand, så får de varianter ud. Mere det samme, som forklarer enorme mængder af sukkersyge på Grønland, ikke? Og det er fordi, det er en founder-population, altså, som har igennem. Problemet med Grønland er altså bare, at de ikke er basale, så de siger ikke så meget om noget som helst andet end dem selv. Men det kan aboriginerne gøre, ikke? Så der kan I se, hvorfor at de her studier, man havde aldrig, hvis man bare havde betragtet aboriginerne som nogle asiater, og deres historie var den samme som asiaterne, så havde man aldrig lavet det link til at sige, jamen kan det fortælle os noget om de sygdomme, som vi går rundt og har, ikke? Og nu tror jeg, tiden er ud, så vi nåede aldrig til Arktis, og det beklager jeg, men det må I få en anden gang. Tak skal I have.